Hver femte ung får ikke en ungdomsuddannelse, og når jeg siger det, så tror jeg måske, at flere af jer efterhånden har hørt det tal. Men desværre så har tallet ikke ændret sig i rigtig lang tid. Og da jeg blev valgt ind i Folketinget for 2 år siden og blev ungdomsuddannelsesordfører, så talte man meget om, og det gør man stadig, om vi har for mange på gymnasiet, og vi har for få på erhvervsskolerne, og hvad gør vi ved det? Og det skal vi også tale om, bevares, men vi talte utrolig lidt om, hvad vi skal gøre ved dem, der slet ikke kommer ind i nogen af kasserne. Dem er man så nu begyndt i hvert fald at tale om. Spørgsmålet er, om man også vil gøre noget, for statsministeren har nu gjort det til en af de 3 største udfordringer, alt overskyggende udfordringer, som regeringen vil gøre noget ved. Når vi så kigger både på finansloven og i regeringens meget flotte reformudspil Danmark kan mere 1, så er de ikke nævnt. Der er ikke nogen bud på, hvad man vil gøre. Det behøver man måske egentlig heller ikke at opfinde, fordi vi har en ny forberedende grunduddannelse, som nu har levet i 2 år, og som har rigtig mange potentialer, men som desværre er født med en underfinansiering. Og der kan jeg sige, også selvom det var før jeg kom ind i Folketinget, der har vi hele tiden påpeget. Vi har hele tiden påpeget den underfinansiering. Nu kan vi se, hvad konsekvenserne er. Flere steder er der vand, der trænger ind i lokalerne. Andre steder er det knap så slemt. Men der er mangel på værkstedsfaciliteter. Alle de behov, der var, som man skulle indfri med den her ungdomsuddannelse, forberedende grunduddannelse, dem kan man ikke indfri i de bygninger, der er. Og man har ikke lærere nok. Man mister lærere. Lærerne flygter fra uddannelsen. Så det er paradoksalt, at statsministeren taler så meget om den her gruppe af unge, når man ikke vil være med til at samle regningen op for den store og meget vigtige reform, der er lavet. Det vil vi selvfølgelig kæmpe for på både finansloven og i forhandlingerne om Danmark kan mere og reformforhandlingerne generelt. Tak for ordet.